Velkommen til Fredensborg Provsti. Mit navn er Hans Henrik Nissen. Jeg er provst her. Et provsti er et kirkeligt myndighedsområde. Fredensborg Provsti dækker 7 sogne og 2 kommuner, samlet omkring 65.000 mennesker, hvoraf de ca. 50.000 er medlem af Folkekirken. Og i provstiet er der i alt 18 præster, som fordeler sig over de 7 sogne. Som provsti tager man sig af juraen, økonomien, forvaltningen i de sogne, der ligger i provstiet. Som provst så holder man øje med, at provstiets bygninger fremstår i god stand. Her i provstiet har vi 10 kirker. Af de 10 kirker har vi 3 middelalderkirker i Karlebo, i Asminderød og i Grønholt. Derudover har vi 7 kirker af forskellige alder. Kirkerne langs med Strandvejen er af yngre dato, og så har vi Hørsholm Kirke, som er godt 250 år gammel. Alle disse bygninger bliver holdt ved lige. Hvert år er der syn, og økonomien den uddrages via kirkeskatten og fordeles til sognene. I 2011 tog provstiet kontakt til kongelig heraldiker Ronny Andersen, som har lavet det her provstilogo, som vi er meget glade for. Og der er jo tænkt over det. Man kan se Fredensborg Provsti, så har vi stiftets rose, og så har vi Øresundskysten her, og de 7 sogne, kirkesogne, som er i provstiet. Aktiviteterne er meget brede. Vi spænder vidt, lige fra babyrytmik til konfirmandundervisning, sogneaftener, studiekredse, andagter, salmemaraton. Økonomien bag alt det er noget, provstiet tager sig af i samarbejde med de 7 menighedsråd her i provstiet.